første er med, den anden her lidt mere løst. Kreativitet. Det vil gerne tilføre, synes jeg, man signalerer med den skifning her. Og Sporting altså også i gang med deres udskiftninger. Jeg kan se, at det er Stanser, der står klar dernede til at erstatte Ismail, som faktisk har spillet fin kamp. Men Pereira, som sagt, er taget langt til sidelinjen. Lignet, men det er altså Pereira, som er på vej ind nu for Sporting her. Ja, tak. Kæmpe mulighed her til Manchester City. Jeg synes også her, at de er lidt uopmærksomme. De har talt om de korte hjørnespark, de har taget 2 af blevet farlige. Her er de kunder over til det, hvilke venstreben han har. Er utroligt dygtig til at afslutte. Udefra har fantastisk spark. Han er med at stå fuldstændig umarkeret. Mathias spillet. Og lige nu